Okay, så inden den her video begynder, så er den her video sponsoreret og betalt af Naked. Hold op. Hvor er jeg træt. Godmorgen alle sammen. Hvad sker der med mit øje? Det er helt rødt, kan I se, at det gør helt ondt. Oh. Nå, det bliver en... Det bliver en mega spændende dag i dag, fordi at Louis, han skal klippes i dag. Han skal til hundefrisøren. Jeg glæder mig så meget til at se, hvordan det bliver, og hvor kort det bliver. Altså, nu skal han ikke være helt kort hår. Han har fået så meget hår her ved sådan ørerne. Han har aldrig været til hundefrisøren. Det skal I se derude. Men jeg ved ikke, om jeg må filme derinde, fordi jeg tror, det er noget med, at det vil stresse hunden, hvis ejeren er derinde. Så jeg tror faktisk ikke, jeg må være derinde. Men I kommer også selvfølgelig til at se før efterklip. Jeg er lige vågnet. Det er tidligt, føler jeg selv. Vi skal være derinde om en time. Så jeg tænker, at jeg vil gå i bad. Også kan han ligge ovenpå og sove, så ham skal vi også have vækket. Så har jeg været i bad, og det var dejligt. Hold nu op. Jeg ligner en pige, mor. Jeg ligner dig, mor. Nudel. Ej, mus. Mus. Det er lidt fort. Du har taget et stykke chokolade. Jeg puttede sådan en lille, jeg ved ikke, den sad fast på den her, den var rimelig ulækker. Ad! Mus! Ad! No. No. Nu skal vi se, hvad hedder den? Walking Dead. Hvad skal du i dag? Du skal klippes i Grisnattes. Skal vi til hundefrisøren? Ja, vi skal jo. Altså fede med sorte bukser og de her sko. Er du klar til at gå? Shit. Kom. Det er klokken 20:10, og vi skal til... Hvad skal vi? Vi skal i svømmehallen! Nej, det skal vi ikke. Hundefrisøren. Louis skal klippes! Louis' første klippetur, ikke også? Jeg skal have et tæt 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 tæt, ellers så får du dårlige øjne, når du er derinde, ikke også? Skal du tage den her, ikke også? Ej, det må ikke prøve at høre. Det skal nok blive spændende. Det gør det. Hvad har du? Nej, jeg har bøjle på. Jeg har smukser på, men derfor kan jeg stikke og tage, jo. Det er stormus. Åh, oh, sindssygt. Jamen, vi skal til hundefrisøren i dag, og det bliver rigtig spændende, ikke også, Louis? Du er glad så helt vildt. Jamen, det er rigtig spændende, ikke? Ja, for det er jo Louis, der selv har valgt det jo. Ja, Louis det er jo Louis, der har sagt til os, hey, hvad skal I på onsdag? Vi skal ikke så meget, kan jeg lige komme til frisøren? Det har du godt. Får du en klipning også, hængende? Ja, ja. Gør du også det? Kan jeg? Kan jeg? Helt ærligt. Nej. Så kom vi altså. Han er allerede. Ja. Ej, Louis. Ja.
Kom her, Ski! Yep. Hvad skal vi i dag? Hvad skal vi i dag, Louis? Hvad skal vi i dag? Okay, lad os lige få nogle før-efterbilleder af ham. Louis, kom! Okay. Og nu skal vi lige se her, hvordan Louis ser ud. Så og hvis I kan se det, så er der ret meget hår her på halsen. Der er ret meget hår her ved ørerne. Der er meget hår her oppe i numsen. Så. Han har ret meget hår her, guys. Ret meget hår her, guys. Men det er lige hvad Louis selv synes, ikke? Du kan bare lige sige tit derinde. Lad os komme ind. Nu er det første gang, vi er ved en hundefrisør begge to. Det er ikke noget, vi normalt går til. Vi plejer at gå til almindelig frisør, når vi skal af med håret. No. Hej, hej, Louis. Louis, vi ses om en time. Han er bedøvet nu, ikke? A few inches later. Here we see the beautiful lion walking down the street to find his enemy. She's so beautiful. Det er sådan en time senere nu. Vi skal ind og hente Louis. Vi skal altså se resultatet, hvordan han ser ud. Er han blevet mindre, han blevet større? Nej. Har det været meget besvær? Nej, altså nogle ting kan han jo ikke, men det kan jo også til manden, hvis vi lægger os. Han kan få overhovedet ikke lide om bagved, og man kan lige stå og så der var en, der lige havde fokus. Men pynton, vi vil ikke helt. Nej. Så du har fundet ved, at du har en tidsmand nu, ikke også? Ja, må vi se. Lad os se noget. Hej, skat. Så er I klar? Ja. Var de søde ved dig, skat? Så er vi kommet ind i bilen. Louis. Han blev rigtig fin her om bag ørerne. Så nu er vi kommet hjem igen, og Louis er blevet så fin. Han har ikke så meget sådan hår bag ørerne og sådan noget. Det er så flot til ham. Mm-hmm. Så det er vi rigtig glade for. Måske skal du have mere i næste gang, ikke? Han var så dygtig. Hvad er der? Ikke noget. Jeg skal til det her. Later. Louis! Hey! Okay, så jeg har modtaget nogle mega fede ting fra Naked. Det tænker jeg bare, at jeg vil vise jer. Og jeg har også skaffet en rabatkode til jer på 15%. Og koden er Josefine15. Jeg tænker egentlig bare, at jeg vil begynde. Og jeg har faktisk allerede noget af det på. Jeg har den her grønne trøje på, som er fra Naked. Og den har den flotteste farve. Den er så fin. Så skal jeg lige lukke her for bukserne. Den cutter sådan rigtig fint. Og jeg har stylet den med de her hvide bukser. Lidt morgen jeans. De sidder bare vildt godt. Så mangler jeg også bare sådan nogle hvide denim jeans. I kan se, hvordan de ser ud hernede. De ser bare sådan her ud. Og så har jeg også modtaget de her mega fede sneakers her. Som er sådan en hvid beige farve i det. De ser bare sådan her ud. Mega fede. Så dem er jeg også vildt glad for. Og så har jeg også fået dem her. Jeg var lige nede under henten. Fordi dem har jeg haft på i dag til det her outfit. Og jeg elsker seriøst dem her. De er så fede. Og min yndlingsfarve for tiden, det er beige. Jeg går i så meget beige tøj. Og nu har jeg også fået nogle sko, som er beige. Hvorfor sidder du bare der og kigger, Louis? Men de er i hvert fald vildt fede. Og der er selvfølgelig links til alle de her ting nede i beskrivelsen, så I kan tjekke dem ud. Og så har jeg også modtaget den her hvide striktrøje. Super fin, og den er sådan lidt creme-hvid-agtig. Og så har jeg modtaget den her. Det er sådan en stram højhalset, som er brun. Jeg elsker sådan det her fade her. Og jeg ved ikke, også bare til de her hvide bukser. Jeg tænker, det kunne være vildt fedt. Nå, Louis. Og seriøst til nogle af mine ølings-ting, jeg har modtaget den her omgang. Jeg er så vild med det. Jeg har simpelthen modtaget de her mega oversize skjorter. Og jeg ved ikke, jeg elsker bare om sommeren at gå med skjorter. Sådan nogle rigtig store nogle. Udover min bikini, og så lige smøm lidt op i ærmerne. Og så bare chill rundt.
Og de er så fede. Den her, det er sådan en rigtig flot grøn farve. Så har jeg også fået den i hvid. Og ja, jeg tænker bare, at man altid kan bruge sådan en skjorte ud over et eller andet til sommer. Og så har jeg også modtaget sådan en, hvad kalder man det, en t-shirt. Kjole på en eller anden måde. Og den er sindssygt cute, den her. Den har sådan en lille slis hernede. Jeg ved ikke, jeg tænker bare, det kunne være vildt fedt med nogle, enten sådan nogle Dr. Martens sko eller nogle hvide sneaks. Og så har jeg også fået den her top her. En blålig top. Og ja, jeg tænker bare, det kunne være cute til sommer. Og jeg tror faktisk, det er det hele. Jeg er altid så glad for alle de her ting. Jeg siger, synes noget af det er fedt, så husk, at der er links til det nede i beskrivelsen. Men de så store lyd, som jeg ved, hvad jeg gør. Ej, hej! Hej, Ulle! Hej, Ulle! Ej, hvad jeg så gør, Jules? Ja, hun hun er i tøjkrise hende den unge dame, fordi hun skal på. Hej, du kæft. Hej, Louis! Ja, tak. Jeg tænker, at nu vil jeg lige få ryddet op i køkkenet, fordi det ligner pis. Og jeg tænker, at nu er det nu. Nu skal det overstås. Hør jeg? Nå. I morgen med. Og 1, 2, 3, nu. Man er 1, 2, 3. Og 5, 6, 7, 8. Og skal bare så sidde og lige komme ned og hjælpe mig. Nå, du filmer faktisk. Er du YouTuber eller sådan noget der? Nej. Giv mig lige shout-out. Kan du lige give mig shout-out? Giv mig lige shout-out. Prøv nu at se, hvor flot det er. Hvad? Det skinner jo! Tak skal du have. Nej. Prøv lige at overveje, hvor frød det her er. Og skal jeg købe dem her i går, og vi skal så meget have en i dag. Jeg glæder mig. Nu skal vi have frokost, og vi har købt noget så lækkert. Vi har købt kibers her. Bare kibers, ikke? Vi har købt kibers, og kibers, det gør jeg sidder og tænker, makrel på dåse, eller sådan, ja, fisk, ikke også? Men prøv at høre, det smager hjernedødt. Det smager hjernedødt. Og vi skal prøve det. Skal man have et løg til her? Et løg. Vi skal have mayonnaise, og man skal have salt og peber. Og det smager, hov, vi skal have så rugbrød. Har du puttet den i køleskabet? Nej, det er da underligt. Men fanden putter sådan noget i køleskabet? Det har jeg ikke, ærligt godt. Du er så dum, hva'? Det er så typisk, og så skal man til at rydde det hele til igen. Det er simpelthen så dumt. Yeah. Hold nu op. Så er der frokost. Så lækkert. Jamen altså.